I dag skal vi så bestemme klorioner i havvand, og det gør vi ved at se, hvor meget sølvnitrat vi kan udfælde i det her havvand, før vi når ekvivalenspunktet, og vores indikator vil sige, at vi ikke kan udfælde mere. Og i vores procesopstilling der har vi i bunden en magnetomrør, som vi bruger til at omrøre det vi har af havvand, og efterhånden som vi putter det i sølvnitrat, sådan at det udfældes bedst muligt. Og i bærglasset her, et 50 ml bærglas, der har vi 2 ml havvand, 10 ml almindeligt demineraliseret vand, og så har vi 15 dråber af den her indikator, som har den her gule farve. Når vi så når ekvivalenspunktet, så vil den her indikator give sådan en rigtig cremet lyserød candyfloss farve. Allerførst aflæser vi væskestanden i buretten og noterer i skemaet. Herefter har vi placeret en magnet i det andet bæreglas. Heri har vi også afmålt 2 ml havvand med pipette overført til bæreglasset. Herefter tilsætter vi 10 ml vand, som er demineraliseret, og ca. 15 dråber af vores indikator. Herefter placerer vi bæreglasset på vores magnetomrører under buretten og starter omrøring. Nu tilsætter vi per dråbe sølvnitratopløsning, indtil vi ser et farveskift. Det kunne godt fungere. Hvor meget tilføjer den mere? Cirka 2 år. Ved ca. 35,5 ser vi en farveskift til en pink nuance. Igen aflæser vi væskebestanden i buretten og noterer i vores skema. Okay, vi skal se, hvor meget skal der mere siges her. Hvad vil man så? Man må ikke det vi så gerne vil nu, det er, at vi ser på, hvad vores volumen, vores opløsning er. Og det gør vi ved at se på vores spirale og hvad vi fik det til der. Og der fik vi det til 5,2 ml, hvilket svarer til 0,0052 liter. Ja. Og vi valgte at tage vores anden gang, vi lavede forsøget, fordi der var vi mere præcise end første gang. Så det vil sige, at vi har vores volumen af vores AG, som er 0,0052 liter. Det vi så gør nu, det er, at vi har de to heroppe, så det vil sige, at vi kun mangler den sidste faktor, altså stofmængden, som vi gerne vil finde. Og den finder vi så ved, at vi siger C gange med V er lige med N. Så det vil sige, at vi skal gange de her to sammen for at få stofmængden. Og det gør vi ved at sige, at stofmængden så for AG, den altså er lige med 0,0052 mol. Det næste vi gør, det er, at vi bestemmer forholdet mellem kloridioner og sølvioner. Og det gør vi ved at se på reaktionsligningen for dannelsen af sølvklorid. Og der ser vi så, at vi har noget sølv, og vi har noget klorid, som så tilsammen bliver sølvklorid. Og der ser vi så, at der er et lige forhold mellem det her to, det vil sige, at forholdet det er 1 til 1. Og det betyder så samtidig, at stofmængden for sølv og stofmængden for Cl, det må være den samme. Så det vil sige, at vi har stofmængden for Cl, som så også er 0,0052
0,52 mol. Sådan der. Når vi så har stofmængden for Cl, så kan vi så også finde, eller så, vi kender også volumen for opløsningen af Cl. Og det var det, som vi hældte op til at starte med, og det var så, kan vi lige skrive op, det er V for Cl, den er 0,002 liter. Ja, og da vi nu har både N og V, så kan vi se heroppe, at vi igen kun har én tilbage, hvilket er koncentrationen, og det var den, vi gerne vil finde. Så det vil sige, at vi kan tage stofmængden og dividere det med volumen, og så kan vi altså finde koncentrationen. Som sagt, så dividerer vi så N med V heroppe, så vi får koncentrationen. Så det vil sige, at vi har koncentrationen af Cl, som er lige med 0,26 mol per liter, som er det samme som molær, som jeg så har skrevet her. Og dermed har vi så bestemt koncentrationen af kloridioner i havvand, som er 0,26 molær. Ja, det jeg gerne vil nu, det er, at jeg gerne vil finde gram per liter. Og jeg har altså molær hernede, altså mol per liter. Så den tager sådan set bare udgangspunkt i. Så har jeg også, hvad molarmassen er af Cl, og den finder jeg bare i det periodiske system, og den har jeg fået til 35,45. Så går jeg herover i min formel herover, som siger, at massen er lige med molarmassen gange med stofmængden. Ja. Og her, hvor jeg så har koncentrationen, altså i molær per liter, så bruger jeg sådan set bare den og sætter ind der, hvor stofmængden er. Så det vil sige, at jeg kan sige, at koncentrationen gange med molarmasse heroppe, det er antal gram per liter. Ja, så det jeg gør, det er, at jeg så ganger de her to tal sammen. Ja. Og når jeg ganger de to tal sammen, så får jeg det så til 9,217 gram per liter.